det er meget tydeligt, at Brande er en yngre by end nogle andre, fordi der er ikke så mange af de helt gamle bindingsværkshuse, som for eksempel, nu har jeg lige lavet et andet projekt i Køge, det var ikke på den her måde, men der ligger jeg alligevel begynder at lægge mærke til, at der er sådan en rigtig gammel middelalderby. Det er jo meget, at Brande er bygget op. Altså det er sket efter, at toget er kommet, og så er det virkelig begyndt at vokse, og så har byen bredt sig, og det har noget at gøre med de industrier, som har trukket folk. Den historiske del, og så resten, det er fotos, som er taget over hele Brande by, som jeg har været inde i computeren og taget stumper ud af og komponere nye billeder af. Og der er jo noget af det, man godt kan genkende. Der er også noget af det, der mest jo selvfølgelig ændrer som nogle fragmenter, og som måske er mere generelt. Og få sådan et projekt til. Jeg har jo snakket med Jette op til flere gange. Bagtil, så synes jeg, at det her det er et rigtig frisk initiativ. Og det er også, som kunstneren Kim han sagde, jamen man starter jo tit op for oven, og så kommer man længere ned af det igen. Altså det er den udfordring, der er med mange ting. Der kan jeg også huske, at altså dengang man var borgmester, ikke op, man havde mange ting heroppe, men det er nogle gange så lander det jo hernede. Og det skal man jo bare have gået på mod, og så sige, noget af det skal lykkes. Her der er I kommet til, at I har fået noget til at lykkes, som jeg synes egentlig er fantastisk. Jeg så sådan lige nogle billeder af Jette har lavet sådan lidt for at give en inspiration til det her. Jeg synes, det ser rigtig flot ud. Altså, nogen har jo sagt, at det ser lidt kedeligt ud med det gitter. Ved du, nu får vi liv over det. Og man kan også som kunstner have været ude og sige, jamen altså, nu kan man gå på opdagelse, og man kan kende noget. Og det synes jeg, det giver en inspiration til også, at der er nu måske også banditter, at vi får øjnene op for nogle andre ting, end vi lige gør i dag. Når vi går, så ser jeg det naturligt, vi ser sådan og sådan. Her der kan man prøve at gå ind og kigge, måske på nogle andre måder. Så stor tak for den indsats her, og så kan jeg jo ikke lade være med at sige, at det her det skulle være en bindelæge også, lidt som det stod i de papirer mellem gravmalerierne, og så noget nyere kunst, og det er jo egentlig, det synes jeg egentlig, det er dejligt. Og så vil jeg gerne, det her det er ikke gravmalerier, men jeg kan ikke lade være med andet at fortælle, altså hvor stor betydning gravmalerierne har haft for Brande. Og det her, det tror jeg også, at det får en betydning.